I og med, at vi går til blended learning på forsvars skoleinstitutioner, så er det vigtigt, at vi får tænkt praksis med ind på en god måde. Og hvorfor det? Jo, fordi vi har på den ene side formel læring, som vi kender fra skolerne helt til, hvor vi har teori, og vi lærer teorien, og vi prøver at lære igennem nogle scenarier og sådan ting. Men nu har vi lige pludselig praksis med inde på en helt anden måde undervejs, hvor vi har den uformelle læring, der foregår i praksis. Og forhåbentlig foregår der en form for refleksivitet i feltet her imellem uddannelsesinstitutionen og praksis. Og hvad er det for en type viden, vi har så med at gøre? Jo, vi har på den ene side, der har vi teoretisk viden, og på den anden side har vi praktisk viden. Igen her, hvis vi formår at opnå en eller anden form for refleksivitet mellem praksisfeltet og uddannelsesinstitutionen, i og med at vi måske tager en spørgsmål med ud i praksisfeltet, eller tager praksis med ind på skolen, så kan det jo være, at vi dermed i vores viden får opnået en form for kompetence imellem praksisviden og teoretisk viden. Det var et bud på mange formentlig, når vi nu går i en anden didaktik, hvor praksis skal tænkes ind på en ny og anderledes måde.